Kan vi være enige om at være nogle cool cats? Ikke douchebags, ikke forstokket trods vi digger boom bap og old school rap. At give de ny plads, vi har vel været i deres sko. Alle skal starte et sted, vi har ikke altid været her gode. At vi ikke er en frat club for dorske knejder, der stikker larmer, render rundt og råber. Det er pænt cool at omgås hinanden respektfuldt. Alle køn imellem op, for jeg er pænt eller få en nættefuld. Lad at tage et nej, styr din brænder. Der er ingen der gider hook op med en slisk varm klammert. Lad de kvinder være, hvis de ikke er interesseret. Tag dig sammen, tag vel lære. Og lad nu være, hvad sær. Kunne vi blive enige om, der er plads til at være dem som vi er. Uagtet klons og kromosomer, det kunne dele med hvad blær. Det handler om flow og tekst, ikke hvad der står på din dåbsattest. Og alle kan join cypheren for det her, det skulle en åben fest. Kunne vi blive enige? Hey, det kan jeg love dig for, vi ikke kan. Er du fuldstændig vanvittig oven i hovedet, hva'? Kunne vi blive enige? Nej, jeg er kategorisk uenig i alt det, du lige har sagt. Kan du godt forstå det? Kan du det? Kunne vi blive enige? Kun hvis du begynder at mene det samme som mig lige nu, ja, så kan vi godt nu. Fanden, kunne vi blive enige? Mindre solidaritet, mindre næstekærlighed, mindre medmenneskelighed og mindre æv. Kunne vi blive enige om, at rap er kunst, og kunst er godt må provokere? Test vores grænser af at eksperimentere. At det tillader at sige noget, der er afstumpet og dumt. Fordi musikken er et kreativt og afgrænset rum. Det er bare noget, vi leger, især når vi freestyler. Hvis ikke de tog det så seriøst, ville det helt blive nice. Og det er bare fis og ballade, når vi rimer på pladen. Kunne aldrig drømme om at stikke nogle sviner på gaden. Kunne vi blive enige om, at det ikke skal være poleret og pænt? At det er skønt at lukke sin darm ud og tale lidt grimt. Kan vi være enige om at lytte til den kritik, vi får? Selvom vi synes det er overdrevet, og at folk de misforstår. Er vi enige om, at feminister ikke er farlige? Selvom de udfordrer os og prøver på at holde os ansvarlige for det dumme shit, vi spytter, der skal rap klichéer. Vi tager ikke skade op, vi konfronterer eller reflekterer. Kunne vi blive enige? Altså, det er ikke fordi jeg sådan er decideret uenig i, hvad du siger. Kunne vi blive enige? Jeg tror bare, at jeg står et lidt andet sted i mit liv, sådan i forhold til de ting, du bringer op lige her. Kunne vi blive enige? Og altså, du skal selvfølgelig have lov til at have dine holdninger, og der er jo ikke nogen holdninger, der er decideret forkert. Jeg tror bare, at mit perspektiv bunder lidt mere i virkeligheden, altså hvis jeg kan sige det uden at fornærme. Men helt ærligt, kan det være rigtigt? Kan vi virkelig ikke blive enige om noget, altså? Det kan jeg bare ikke lide. Fordi så mener du noget, og så mener jeg noget, og så skændes vi og bliver uvenner. Kan det ikke være rigtigt? Vi skal ikke være uvenner. Så jeg tænker på, om vi ikke sådan kunne sige, at fra når den her sang er slut, så mener